Godt. Den her del af min pencast handler om acceptproblemet for Turing-maskiner. Vi har jo allerede haft et kig på acceptproblemet for deterministiske endelige automater, for non-deterministiske endelige automater. Vi har kigget på derivationsproblemet for kontekstfri grammatik, og de er alle sammen afgørbare. Men det vi vil opdage her, det er, at acceptproblemet for Turing-maskiner, det er faktisk uafgørbart. Og det her er faktisk et af de allermest centrale resultater, måske det centrale resultat i kurset. Så det er heller ikke nu, man skal sove. Noget andet, som viser sig, det er, at komplementet til det problem, det er faktisk ikke engang genkendeligt. Så i dagens pencast får vi faktisk også eksempler på dels et sprog, der er uafgørbart, dels et sprog, der ikke engang er genkendeligt. Men lad os lige først se, hvad acceptproblemet for Turing-maskiner det er. Det er det problem, som siger givet en Turing-maskine M og et input W. Gælder det så? At M accepterer TRW. Parametrene i det her problem, det er M og W, og derfor så svarer det her til sproget A til M. Accept på Turing-maskine. Sproget er alle de strenge, som er beskrivelsen af en M og en W, hvor M er en Turing-maskine, og M accepterer W. Og den store sætning om ACM, det er den her sætning, som er, at ACM er uafgørbart. Og beviset for det, det er et modstridsbevis. Det vi gør, det er, at vi antager, at ACM, det er rent faktisk var afgørbart. Med en afgører, som vi kalder H. Jeg tror ikke, det er fordi, den er oppe efter mig, men der er i hvert fald en afgører H. Og det vi så gør, det er, at vi bruger H til at bygge en ny maskine. Og den nye maskine, den viser vi så, at den har modstridende adfærd på et bestemt input. Så det er det, vi gør. Så hvis H, undskyld, hvis A til M er afgørbart, så er der en afgører H. Og hvordan svarer den? Ja, vi ved ikke, hvordan H skulle arbejde, men hvis vi gav H et M og W, jamen så ville den svare accept
hvis det er tilfældet, at M accepterer W, den vil svare afvis, og det vil den gøre, hvis M ikke accepterer W. Her skal lige gøres en vigtig bemærkning, fordi at M ikke accepterer W, det betyder jo ikke, at M afviser W. Det betyder, at M enten afviser W, eller går i uendelig lykke. Så den her sidebetingelse her i GAFA-forskriften, den er vigtig at huske, hvordan den skal være. H skal svare accept, hvis M accepterer W, og afvise, hvis M ikke accepterer W. Vi tror altså på, at der er sådan en H. Vi ved ikke, hvordan den H skulle se ud, men vi tror på, at der er en H, der kan svare på den måde der. Ligegyldigt hvad for nemme og en W, vi stikker den. Men hvis jeg tror på, at der er sådan en H, så kan jeg bygge en ny maskine. Den kalder vi D. Den hedder D. Og det, som D den gør, det er, at den undersøger, om en Turing-maskine den vil acceptere sin egen beskrivelse. Fordi en Turing-maskine beskrivelse er en streng, så jeg kan da specielt spørge om, hvis vi har en Turing-maskine, kan den acceptere den streng på input M. Så undersøger vi, om M vil acceptere sin egen kodning. Vi gør det ved at sige kør H med input M og M's kodning. Så vi giver den det her som input. Og det som D så bagefter gør, at det er, at den vender svaret om. Hvis H den er accepteret, så afvis. Ellers accepterer. Jamen, det er da en fuldstændig mystisk maskine. Det kan vi nok alle sammen blive enige om. Det eneste, jeg har brugt til at bygge den med, det var H. Og så en lille trudelut her til sidst, som vender svaret om. Så den er nemmere, hvis jeg bare har H. Men så kommer erkendelsens time. Fordi det er jo selv en Turing-maskine. Så hvad sker der, hvis D får sin egen beskrivelse som input? Ja, D skal kunne tage en vilkårlig Turing-maskine beskrivelse som input. Så den skal i hvert fald også kunne tage beskrivelsen af sig selv. Det er straks snedigt. Der er i hvert fald to muligheder. Den ene det er, at D den kunne acceptere sin egen beskrivelse. Men lad os lige prøve at se, hvornår det sker. Nu går vi tilbage og kigger. Her er det sådan, at hvis D den accepterer herover, så var det fordi H den afviste. Men det må jo så betyde, at H, den afviste, D, D. Men fordi H jo korrekt kunne fortælle os, om en maskine accepterer et input eller ej, så betyder det jo her, at D, den accepterer ikke. Sådan er en kode. Så den her mulighed her, den duer ikke. Der kommer en modstrid. Faktisk, så gælder det også, at hvis nu D, den ikke accepterer sin egen kodning, og fordi, når det er tilfældet, jamen, så er det jo fordi, vi er havnet her. Det afviste, jamen så er det fordi H accepterede. Det siger at H hovsa. Skal jeg det med hvid? H accepterede. D
Og fordi H jo korrekt kan forklare, om en maskine accepterer et givet input eller ej, så er det jo fordi, at D accepterede sin egen kode. Og modstrid igen. Faktisk så ser vi, at D accepterer sin egen kode, men hvis kun hvis D ikke accepterer den. Så eneste mulige konklusion, det er, D kan ikke findes. Og D, den var bygget ud fra H. Vi tog H, og så lavede vi en lille smule om. Eller vi tager et lille skridt ekstra på. Og D ikke kan findes, så kan H heller ikke findes, fordi hvis jeg havde H, så kunne jeg nemt bygge D. Og H, det var afgørende, som vi troede på fandtes for ATM. Det vil sige, ATM, det må være uafgørbart. Så det her, det var beviset for, at ATM er uafgørbart. Hov, er der nogen, der siger nu. Hov, jeg kan lave en maskine, siger det. Den hedder U. U, den gør det her. Den siger på input. På input. M.W. Så simulerer jeg simpelthen M på W og hvis M den er accepteret, så accepterer jeg, og hvis M den er afvist, så afviser jeg. Den her maskine U, den ser da meget lovende ud. Hvorfor er den ikke en afgør fra ATM? Hvorfor er den ikke en afgør fra ATM? Det kunne man da godt tro. Det er den ikke. Den er ikke en afgør fra ATM. Fordi M kan jo risikere at gå i uendelig lykke. En Turing-maskine kan jo altid gå i uendelig lykke. Så det her, det er ikke en afgør. Fordi M kan krybe ind i lykke på dobbelt. Men hvad er den så, den her maskine U? U er faktisk stadigvæk interessant, men U er jo en genkender. For ATM. Så faktisk så har vi et lille resultat, som også er godt at have. Det er, ATM er genkendeligt. Og der er også en anden ting, der er interessant ved den her maskine U. Det er ikke helt tilfældigt, jeg har kaldt den U. Hvis vi kigger på den igen, så kan vi jo se, at den her maskine, den kan tage en vilkårlig maskine, og en beskrivelse og en vilkårlig streng, og så kan den simulere den maskine, den har fået en beskrivelse ind af, på sit input. Så den her maskine kan simulere en hver anden Turing-maskine. Den her maskine er med andre ord det, vi kalder for en universel Turing-maskine. Den kan simulere en hver anden maskine. Og om man vil, så kan man tænke på det her som værende en programmerbar computer, fordi vi kan tænke på beskrivelsen af en Turing-maskine som værende et program. Husk på, at algoritmer og Turing-maskiner er det samme. Så en beskrivelse af en Turing-maskine er en beskrivelse af en algoritme, det vil sige et program. Den her maskine kan udføre et hvert program på et input. Det er det en programmerbar computer. Så den universelle Turing-maskine er faktisk ikke så tosset endda. Og en af de ting, som Alan Turing gjorde i sit helt oprindelige arbejde, udover at vise et problem uafgørbart, det var faktisk ikke lige det her, men lidt det lignende. Udover det, så kunne han demonstrere, at man kan lave en programmerbar
computer, nemlig den universelle Turing-maskine. Og hans senere arbejde med programmerbare computere, faktiske computere, er helt klart inspireret af den indsigt, han fik her tilbage i 1936. Men de to store resultater, det er, at ATM er afgørbar, og ATM er genkendelig.